Velkommen til den her lille video, eller til den her vlog. Hvorfor siger jeg, bliver vi med at sige lille video? Det var sgu da belastende. Men velkommen til den her vlog. Den her video, nu holder jeg. Den her vlog, den handler lidt om, hvad jeg faktisk, faktisk en lille video til jer derude. Surprise, fordi det bliver de her sådan set altid sådan set. Nu skal jeg op med kamera, kan jeg se. Nej, men det her video er, det går jo lidt ud på, at hvad skal jeg lave på min kanal, ikke? Altså, hvad skal jeg både kunne lave? For jeg sidder der og tænker, skal jeg optage, nu ved jeg ikke, om I kan se det, men jeg har det faktisk over på den anden skærm. Skal jeg optage Hitman, eller skal jeg optage, hvad fuck det nu er, altså. Der er virkelig mange ting lige nu, Peter, jeg rigtig gerne vil spille for jer, og nu har jeg jo ikke ret meget lang tid. Nu har jeg ikke ret lang tid til at lave de her videoer længere her i YouTube, eller her i, eller har jeg altid, men lige pt. Så er næsten hele min sommerferie sådan set snart gået. Jeg arbejder godt og vel 3 uger stadig, men surprise, eller der er ikke engang. Jeg arbejder 14 dage, hvilket er fucking lort. Så, yes. Det er jo noget pis. Det er noget rent pis. Rent pissesnisk, et eller andet. Men den her video, den går lidt an på, som jeg sagde før, den vil jeg rigtig gerne spille rigtig mange ting for jer. Og jeg vil... Jamen er det så noget andet, du mener, når du rigtig gerne vil spille noget for os? Så slapper du af, ikke også, Rudolf med den røde? Yes. Godt. Næste spørgsmål. Jeg vil rigtig gerne spille rigtig mange ting for jer i sommerferien. Og her i morgen, der kan jeg faktisk godt fortælle jer, at der er faktisk muligvis. Jeg har i hvert fald tiden til at gå med det her i morgen. Men jeg kan simpelthen, jeg kan godt lave den der, random video, som jeg rigtig gerne vil lave for jer. Og der er også mange, der faktisk gerne vil have det, og jeg har fået rigtig mange kommentarer om det, og mange, der faktisk også har skrevet med mig, som for eksempel andre udefra, der ser mine videoer og samtidig, og dem jeg måske også snakker med, også tror jeg, ved det, Skype for eksempel. Og nogle jeg selvfølgelig snakker privat med og sådan noget. Og for eksempel min søster, hun er jo ren fanboy, og fangirl er hun så mere. Så ja, yeah, det er hendes, så jeg kæreste også, ikke? Så hvis du ser den her video her, ikke også, Christian, ikke også? Brofest. Nej, okay. Du skulle for længe over til at komme med til fjernsynet, eller hvor fuck hun nu er tilkoblet det pis henne, altså. Hun gør jo alt muligt pis, altså. Det gør hun jo. Alt muligt lort. Men ud af det, så er hun en ren pissefed søster her, ikke? Så det er jo pissefedt, ikke? Fangirl for life, ikke? Altså, det er jo rent positiv kritik for mig, så. Jeg er ordentligt på YouTube, så jeg behøver ikke engang give jer kritik. Men nu gør jeg det bare, så ja. Jeg fik også den her lille anderledes kommentar, for den video, jeg faktisk har fået lavet af Julie, der faktisk har skrevet, om jeg faktisk skulle snakke om mig selv. Og så kommer der faktisk en, hvor jeg faktisk bare, jeg synes faktisk bare, at det er så fucking, nu skal det lige siges. Hvis du ser med den her video her, hvilket jeg faktisk tror du gør, fordi jeg tror faktisk du er en af de 74, hvilket er fucking awesome. En af mine fucking fede, awesome 74'erne subscriber. Eller 73'erne, fordi der er faktisk kommet en efter dig faktisk, men det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke noget som helst om endnu. Men hvis du ser med på den her video her, så kan jeg kun fortælle dig, at jeg opfører mig kun sådan på grund af, at det er fucking stort at få så meget respons på sin videoer. Jeg ved ikke om du selv laver videoer på din egen kanal, det ved jeg selvfølgelig ikke om du gør. Men hvis du gør, så burde du også selv vide, at en subscriber er ikke bare en subscriber. Der skal meget til, for at folk de går ind og de pludselig siger, men vi trykker også lige på hans. Det er ikke fordi der er så meget ved, at de måske bare trykker på din video, men der er også meget, der skal virkelig meget til, at de bare trykker like. Virkelig. Der skal virkelig, virkelig meget til, at de bare trykker like, del den og gå ind på det sidste, som du siger i din video, for eksempel jeg mig selv, hvor jeg siger måske subscribe. Og så er det, de skal helt ind i din egen video, og gå ind under din kanal, og så skal det sige subscribe, eller abonnere, hvis det er en dansk kanal, ikke? Så, der skal virkelig meget til. Og i dag, fordi det er noget hate og noget som helst, jeg ved ikke også,
også, at du faktisk har skrevet det. Jeg ved godt, det er måske lidt en jamen, du har jo, det lyder som om, du har 2.000 subscribers, så du er en ren større YouTuber, fordi du har så mange subscribers, og du har kun 100, og det er måske lidt træls at høre på. Jeg ved det godt. Men den video, som du faktisk har skrevet på, det var sådan at se, hvordan jeg selv var i mit eget liv, og hvordan jeg præsenterede det, og hvordan jeg faktisk sådan set går og laver i mine egne YouTube-videos, eller min egen kanal lige pt. Hvordan den egentlig fungerer lige pt. På YouTube også. Og det, på det tidspunkt, da jeg lavede den video, der havde jeg været 53 eller sådan noget fucked up, virkelig awesome tal også samtidig. Men nu er det blevet endnu awesome, det her tal, og nu er vi snart rundt af de 100 subscribers, hvilket er fucking fedt. Jeg kan ikke sige det nok, virkelig. Jeg kan virkelig, virkelig ikke sige det nok. Jamen, det er jo fucking sygt. Ja, det er flot. Snak dansk for helvede. Tak, Kurt. Jeg ved det godt. Jeg sagde det også i den anden video, som jeg har lavet. Også dig, Peter. Eller hvad, den fucking nu var. Og glæden, den så jeg også, men den svømmede sig efter, jeg havde stoppet optagelsen. Men ja, udover det, jamen så skriv mig gerne ned i kommentaren om de forskellige ting, hvad jeg egentlig skal spille lige nu på min kanal. Og en lille trist nyhed til jer faktisk, det er, at det grønne lille dyr, jeg faktisk har på mit hoved. Åh, men altså. Nu siger jeg dyr, fordi at Razer, de har jo det der tre logos med en slange på, det var derfor, jeg kaldte det dyr. Men det er simpelthen R.E.P. på mit headset. Det er det simpelthen. For første gang ever har jeg faktisk snakket med det headset. Og det er ikke fordi det er skrald, eller jo det er det, fordi du kan se, at den er mere og mere farven fuldstændig på indersiden og udsiden. Og jeg ved ikke om det er faktisk både grund, fordi den har fået vand samtidig, fordi jeg tager det her med, sådan ser jeg rigtig jeg også snakker rigtig godt dansk. Du snakker jeg lort. Tak, Kurt. Der er thumbs up for dig, hvis du laver en video og nævner mig i den, som jeg faktisk har nævnt dig tre gange i den her video her. Det er to faktisk. Nej, men du har nævnt mig, hold nu kæft, Kurt. Nu har jeg nævnt dig tre. Godt. Det er simpelthen over pige for det her. Og det er det på grund af, at selve det her jackstick, der faktisk er med. Jeg ved ikke, om det er jackstick. Jo, det må jo næsten være jackstick. Alle mobiltelefoner, de kan have det her stik. Nu kan I lige få det close up her. Alle stort set kan have sådan et her stik, eller det kan de sådan set, men alle telefoner kan høre musik på sådan et her. Og ja, altså det der er noget lort, det er inden selve det stik her, der kan jeg høre det kræller og kras, og det kræller, og det kniller, og det kilder alt det rigtige vejen, ikke? Altså det gør det virkelig. Så nu prøvede jeg den på min iPhone 6 Plus her på et tidspunkt, og der kunne jeg stadig godt høre, at jeg tror faktisk, det var Spotify, fordi jeg plejer altså at høre Spotify på min telefon også. Hvor jeg satte den i her, bare sådan her, sådan til jeg sluttede sådan set til min iPhone. Og så det var det, at jeg faktisk troede, at altså, det er fordi, altså jeg kan sagtens høre musik, men det er pisse lavt, selvom den står på det højeste. Og jeg troede i starten, at det er bare garanteret mig min Spotify, der fucker en lille smule op. Men det kunne jeg også høre, at det fuckede også op på YouTube. Og det YouTube, det godt nok fucker det op, men de plejer i hvert fald ikke at skrue ned for lyden. Så det var en ren skuffelse, så det skal jeg lige skaffe mig nyt af. Jeg har faktisk overvejet at måske investere i, måske, jeg har faktisk to tanken. Enten er det Black Shark, eller så er det simpelthen det der hedder Razer Chrome 7.1, på grund af at det faktisk matcher sådan set til mit tastatur lige nu, så kun derfor. Man kan sådan set lyse i stort set alle de samme farver, som du faktisk har tilkoblet til de der Razer keyboard, så det er fucking awesome. Så, men altså udover det, så som jeg sagde før, så havde jeg jo sådan set fået min telefon, eller hashtag snart min iPad. Men det er fucking awesome, jeg faktisk har fået den her. Den er til folk, der måske ikke ved det, så kan I altid skrive i kommentaren om de forskellige ting, om jeg faktisk skal lave en video om de forskellige ting, eller om det måske bare ikke jeg føler mig ikke interessant i, at det bare er sådan en video med iPhone i. Og det kan måske også være, at du måske er overhovedet ikke er iPhone fan eller noget som helst. Men jeg tror, de fleste, jeg faktisk
ser på den her kanal og har subscribet til mig, de bruger nok mest en iPhone. Så det kan jeg til skrive i kommentarerne, hvad det er for en mobiltelefon, I faktisk bruger. Eller hvad det er for et, om det er en HTC eller... Bare skriv, om det er en Apple-produkt eller et Android-produkt, fordi så kan jeg altid regne med, så er det garanteret en Samsung eller en HTC eller en Nokia. Fordi det tager måske en evighed for jer, måske bare skrive, ja, man mener måske, hvis det er måske en HTC, så er det bare tre spørgsmål, eller tre fucking bogstaver, ikke? Og så, ja, altså hvis det nu bare er en Samsung, I må gerne skrive og sådan noget, men I må gerne skrive det. Men det er måske være nemmere, hvis I bare skriver Android, fordi så ved jeg, at med den grønne dims, altså det, og så ikke bare et app-produkt med et halvt spist æble, der faktisk er blevet spist. Yes. Jeg ved ikke, om I ved det, men æblet, som de faktisk har lavet her, det stammer faktisk fra Adam og Eva, fordi hun tager en bid af æblet. Så. Just do you know that. Så. Bagli, jeg har ikke spurgt producenten, jeg har faktisk googlet inden, så det er jo fint. Men over det, så må jeg gerne skrive i kommentarerne, hvad det er for en iPhone, eller hvad det er for en mobiltelefon, I bruger. Og så, det kunne i hvert fald være fucking awesome, selvom det er måske lidt uinteressant, men det tager altså ikke ret lang tid at måske bare gå ned under videoen her i splitsekund, og gå ned under der, hvor jeg skriver en kommentar, og så bare lige skrive, hvad det er for en mobiltelefon, jeg har, og så kan I altså skrive Android, eller hvad fuck det nu er, I bruger. Så... Gør det. Do it. Det er en ordre. Og hvis du ikke gør det, Kurt, ikke? Eller Lasse. Ej, Lasse, det er lige meget. Lasse, du kan bare lade være, ikke? Altså, det er lige meget. Du har overspændt mig i mine Borderlands-videoer. Det er lige meget. Det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg ved godt, du har, hvad det er. Det er iPhone, iPhone 6, ikke? Jeg ved det godt, ikke? Så det er jo godt. Plus, faktisk, for at være helt præcis, for jeg ved, at han er en kæmpe hater, ikke? Og så ved jeg også, at han går helt op i det der røde felt der med den fucking iPhone 6, den fucking... Sådan der. Så, nu behøver man nok ikke efter den i en live, eller lige at se. Så, yes. Det var positiv kritik, by the way. Så, andet end jeg i hvert fald gerne vil sige tusind tak, fordi man får den her video. Hvis du godt kunne lide den her video, så husk at like den her video. Husk at selvfølgelig også at dele den. Og selvfølgelig også subscribe til kanalen, og ja, så er der ikke andet at sige tusind tak, fordi I er med. Og så skriv lige gerne i kommentarerne, hvad det er for nogle spil, jeg faktisk skal spille på i den her kanal her. Og så selvfølgelig laver jeg selvfølgelig min random video, hvis jeg kommer til det her i morgen. Jeg skal bare lige have tænkt hele natten her i aften, faktisk, hvad det er for noget, jeg faktisk lige skal have lavet noget random af. Fordi jeg har faktisk tænkt mig at lægge to videoer med random, hvis jeg selvfølgelig kan komme i tanke om, hvad det er for noget. Så... Hvis I gerne vil se mig danse twerking, hvor det måske går af helvede til, jamen så gå ind og tjek den ud på min kanal, der kan I også finde den. Der var jeg faktisk hjemme med min søster, der ligger den under, jeg mener den går ind under vlogs, tænker jeg sådan lidt. Eller så går den ind under random day, det gør den garanteret. Gå ind og tjek den ud, bare skriv mig hater beskeder eller et eller andet, om jeg måske bare danser af helvede til, eller om jeg danser godt. Så kunne det være golden, og det kan du faktisk også, hvis du måske bare skrevet. Lasse, du holder dig væk fra den video, for jeg ved godt, at du er hater. Og du kan lige så godt skrive væk fra den der video, det gør jeg godt. Altså, det gider jeg ikke. Der er grænser for den video, der er der. Også den, der hedder Lasse. Der er en iPhone 6. Nej. Jeg må bare gerne skrive i kommentarerne. Også alle hater, sådan. Ja, yeah, bare lige for at gøre Lasse glad. Så skriv noget gerne i kommentarerne, skriv alt, positiv kritik, alt det der pis der, og så meget gerne skrive i kommentarerne om de forskellige ting, som jeg faktisk har nævnt nogle pisse mange gange nu, ikke? Så jeg vil forkøse, at vi kan gå. Så ja, vi ses meget snart i næste episode, og næste video, og næste vlog, og næste yes, og næste random dag og video yes. Nu er der nemlig ingen studenter, der faktisk prøver at fuck min dør op, og min fuck mit hoved op med, der var det der. Så, ja. Yeah. Gå ind og tjek min bananmilkshake ud, så kan I få stå, hvad jeg egentlig mener med det. Så, yes. Jeg nu i hvert fald ikke andet, så tusind tak for mig fra. Og vi ses meget snart i næste episode af, hvad det nu bliver. Og skriv i kommentarerne til de forskellige ting. Og, altså ikke mere, vi skal forskellige ting, men skriv i kommentarerne, hvad det er for nogle spil, jeg faktisk skal spille på min kanal. Det kunne være fucking awesome, at I faktisk skider det. Så, tusind tak, og vi ses meget snart i næste episode. Og hej hej, og fortsæt
god aften, må det være. Vi ses. Hej.